Små bump. Køber efter motorcykel, fuld fart på. Der kommer en venstre sving herhen. Venstre sving. Alle mænd er med, kom. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Kom så, Jonathan, bliv ved med at træde. Du er også hen til svinget, yes. Og træd igen, kom så, træd igen, træd igen, træd igen, træd igen, træd, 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 træd. Kom ind foran, Jonathan. Jonathan sidder som sidste mand, bliv siddende der, Jonathan. Ned i position, Jonathan. Højre sving i rundkørselen. Kom med rundt, Jonathan. Kom med rundt. Kom med rundt. Kom så. Kom så. Tempo, tempo, tempo. Det er godt. Hold fart. Hold fart. Hold fart. Godt kørt, Jannik. Godt kørt. Godt kørt, Christoffer. Godt kørt. Hold den rigtige linje. Der kommer en bro herhen, I skal op over. Få skiftet ind broen. Det er godt, Damgaard. Og Philip, du kører den hele vejen op. Kør den hele vejen op. Godt kørt, Damgaard. Kommer en blødt højre sving. Fuld fart på. Kort føring, Jonathan. Vi har kørt 4 kilometer nu. 4 kilometer har kørt. Pas på, jeg slinger. Der kommer sving herhen. Kør rundkørsel. Kom. Højre rundkørsel.
Kørt 6 km nu. Kommer en lille bump. Kom så. Vi skal til højre lige om lidt. Kommer højre sving nu her. Rundkørsel. Godt kørt, Damgaard. Kom med rundt, alle mand. Kom med rundt. Træd. Kom så. I er med. Træd med tempo på. Det er godt kørt. Godt kørt. Godt vejer. Godt kørt. Tættere på, Søren. Tættere på de andre. Kommer en bump herhen. Tempo. Flot tempo. Flot tempo. Godt kørt, Jannik. Kom ned på plads, Kristoffer. Kom ned på plads. Godt kørt, Kristoffer. Korte føringer fremadrettet. Korte føringer. Lidt uden for vejen. Uden for midten. Sådan, det er meget bedre. Kommer en indstilling herhen. Kom ind på plads inden da, Damgaard. Godt kørt. Kom ned på plads. Det ser godt ud, drenge. Det ser rigtig godt ud. 44 km/t. Det er pisse godt i modvind. Stærkt kørt. Vi er halvvejs nu. Det er godt kørt. Halvvejs. Hold den lige linje. Hold pladserne. Det er ikke slinger. Kommer en lille bump. Godt kørt, Søren. Kom så. Ind på plads. Tilbage på plads. Kommer højre sving her. Husk, der er grus herhenne. Udnyt vejen. Og så helt ud til midten af vejen. Der er sidevind her. Kom ind på plads, Søren. Jannik, du holder den hele vejen op. Ud til midten af vejen. Så alle kan få plads på viften. Hele vejen op til lyskrydset. Så er det Kristoffer, der tager en kort føring. Ultra kort føring. Og så er det Damgaard bagefter.
ikke forsere her på stigningen. Roligt. I kan se lyskrydset deroppe. Damgaard holder den hele vejen op. Ikke overkøre. Ikke overkøre. Kommer venstre sving heroppe. Se op, der er en helle. Kom den rigtige vej rundt. Stærkt kørt. Ny mand på. Damgaard slår ud. Kom så, ny mand på. Kom så. Damgaard ned på plads. Kommer en bro lige om lidt. Det er Søren, der kører den hele vejen op. Ind bare ind på sving. Yes. Hold den jævn opad. Hold den kun jævn. Ikke forsere. Godt, Søren. Så slår du ud, Søren. Frisk mand på. Der kommer sving lige om lidt. Så lige lidt op i fart, og så kommer der et sving. Skarp sving til højre lige om lidt. Brug hele vejen. Godt, Søren. Stærk, Søren. Vi er med alle sammen. Kør, Søren. Kør. Flot kørt, Søren. Rigtig godt kørt. Der kommer sorte bomber ind på linjen. Stærkt det der. Det ser flot ud. Svagt sving. Yes. Sort bump igen, så kom ind på plads alle mand. Sort bump om lidt. Det er flot. Efter bumpet er der grus i svinget, så bliv helt inde i venstre side. Det blev faret. Nyt bump. Vend den side, Damgaard. Kom, stop ham ind. Her for det. Drejer højre lige om lidt. I kan se ned ved motorcyklen, drejer højre. I kommer ud på betonvejen nu om lidt. Alle er med. Kom så, op i tempo. Alle er med. Damgaard, det der. Det er rigtigt sted på vejen, du ligger. Og vejen trækker også helt ud til midten. Af vejen. Damgaard, kom ned og forlæg. I kører stærkt. I kører 49, 48, 49. Det er fandme flot.
kørt. Fed føring, Damgaard. Vi skal have tempo ned her. Tempo på, tempo på, tempo. Ny føring. Kom ny mand på. Slå ud, Damgaard. Tempo på, op i tempo, op i tempo. Tempo, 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 tempo. 57. Pissegodt tempo, flot kørt. Ja. Der kommer lidt dårlig asfalt herhen i svinget. Bliv over i den banehalvdel, I er i. I kan holde den rundt i svinget nede i grebene. God føring, Philip. Kom så, Damgaard ind på smækken. I næsten se hjem. Nu skal der bare piskes igennem, I skal alle sammen med. Kør, kør, kør. Kør. Ned i bøjlen, Vejer. Ned i bøjlen. Ja, sorry. Kom så, bliv ved, bliv ved. 1 kilometer igen. Ny mand. Kommer en lille bump heroppe med ny fart på. Hold fast i styret. Hold fast, og så kører I. Klap til, klap til. Tempo, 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 der kommer en bump. Bump, bump, bump. Udenom bilen derhen, motorcykel styrer ham. Kør, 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 kør. Kør forbi, Vejer, kør forbi, Vejer. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu. Bliv ved med at køre, bliv ved med at køre, bliv ved med at køre. Bliv ved med at køre. Se op, se op, se op, se op. Men bliv ved med at køre. Bliv ved med at køre, bliv ved med at køre. Bliv ved med